Tusind tak. Det var en stor overraskelse, at vi vandt sidste år, at vi så vinder igen i år. Det er en endnu større overraskelse, men vi er selvfølgelig utrolig glade. Kevin Murphy er en fantastisk serie, som er blevet taget fantastisk imod af alle de professionelle frisørsalonger. Og vi synes helt klart, at det er en bekørende produkt, så vi er meget, meget stolte af.